Vi er igen klar på møbelsal.dk med et godt produkt. Den her gang er det en lille hjørnesofa med faste hønder, der er koldskum i sæderen. Den er vendbar, passer ind i de fleste små lejligheder. Den har en rigtig lækker sædekomfort, den er ikke alt for dyb. Kan skilles af og nem at transportere op og ned ad trapperen. Vil du passe ekstra godt på din sofa, så giv den en omgang af det produkt her til at imprægnere den med. Det gør, at den er nem at gøre ren, den giver en ekstra lang levetid. Det måler 2,45 m og på den kort led 195 m, og den kan selvfølgelig spejlvendes.